Altså, jeg er utrolig glad for at være nomineret, fordi det er en ære og glæde, at der har siddet nogen og peget mig ud blandt 10 udgivelser, som de synes kunne fortjene den opmærksomhed og eventuelt en pris. Og så er det jo rigtig spændende, hvad læserne har lyst til at stemme på. Jeg tager det meget afslappet, fordi vi er 10, og det er 10 rigtig gode bøger af høj kvalitet. Så det er ikke noget, jeg går sådan og vil blive ked af, hvis jeg ikke fik. Men jeg er rigtig, rigtig glad for at være med.